Det her er en cannabisplante. Den kan bruges ulovligt til at lave hash, og så kan den bruges i dråber, piller og anden medicin. Alene i det seneste år er antallet af patienter, der får udskrevet cannabismedicin, steget fra ganske få til over 200. Og det er lovligt. The topic, of course, is how to analyze a short story. Hvad der ligner en helt almindelig skoledag her på HTX i Helsingør. Thank you. Come again. Er i virkeligheden en ualmindelig stor sejr for 16-årige Rasmus Lind Christensen. Tak, jeg stadig går i skole. Det var virkeligheden for bare nogle måneder siden. Hej, mor. Hvad skal du? Før han fik cannabis af sin læge. Vi kunne simpelthen ikke få Rasmus ud af sengen. Han kunne simpelthen ikke fungere ordentligt. Rasmus Lind Christensen lider af sklerose, og indtil hans læge begyndte at give ham cannabisolie, var han voldsomt plaget af spasmer og smerter i benene. Det var skræmmende. Hans medicin bliver lavet på et apotek i Glostrup, og her har man travlt. På et år er antallet af patienter, der får medicinen, steget fra en håndfuld til 200. Vi har oplevet over de sidste 6-9 måneder, at der har været en øget efterspørgsel af de her produkter fra nogle læger. Som det eneste apotek i Danmark har man her valgt selv at fremstille cannabismedicin. Apotekeren startede på det for et år siden. Dengang var det kun én læge, der udskrev cannabismedicinen. Nu har 20-30 læger udskrevet den. Der er jo kommet øget fokus på det, og der er kommet øget viden omkring det, også blandt lægerne. Men hos Lægeforeningen er man ikke begejstret for, at stadig flere læger udskriver cannabis. Før vi har dokumentation for, at det virker og er sikkert at give til patienterne, så mener jeg altså ikke, at det her produkt bør udbredes. Blinden eller mangler du noget? Men her hos familien Christensen er man ikke det mindste i tvivl. Vi har nok dokumentation i, at vi kan se, hvordan Rasmus han har det. Bare fordi det ikke er blevet testet i en klinik, så kan det jo sagtens virke. Det har gået for mig. Jeg har det fint. På vores hjemmeside kan du læse mere om de stoffer, der er i cannabisplanten, og hvorfor cannabismedicin er lovlig. Forklaringen kan findes lige nu på dr.dk. Mange kender nok bedst cannabisplanten for det euforiserende stof hash, men olie fra cannabis bliver brugt oftere og oftere som et helt lovligt lægemiddel mod for eksempel smerter og kvalme. Lægeforeningen, de er ikke begejstrede. Her mener man, at der mangler dokumentation for virkningen. Alligevel er blandt andet en hel afdeling på Odense Universitetshospital begyndt at give cannabisolie til patienterne. Jeg lige skal mig ind her. Velkommen til kræftafdelingen. Tanja Overgaard er på vej til strålebehandling. Jamen, jeg er lidt nervøs. Hun fik diagnosen leukemi, blodkræft, for 5 måneder siden. Jeg har haft kvalme, rigtig meget kvalme. Derfor har hendes læge udskrevet cannabisdråber til hende. Og det hjalp rigtig meget. Kræftbehandlingen er hård. Tanja, du har taget perukken af nu. Ja. De fleste får en lang række bivirkninger. Så min datter fik faktisk lov til at klippe det af mig. Men de cannabisdråber, Tanja Overgaard nu får... De smager lidt af græs. Hjælper på den bivirkning, der har været værst for Tanja, nemlig kvalmen. Og da jeg så begyndte at tage dem, så gik der ret lang tid, så begyndte det hele at fortage sig. Tanja Overgaard har fået cannabisdråberne af sin læge på Odense Universitetshospital, hvor en hel afdeling har indført cannabisolien som et nyt middel mod kvalme efter kemoterapi. Cannabisdråberne, der indeholder stoffet THC, bliver fremstillet her på Glostrup Apotek. Jamen, THC går ind og gør det, den går ind og påvirker nogle af de signalprocesser, som er oppe i hjernen. Og på den måde kan det gå ind og give en lindring i forhold til smerter. Og det finder også anvendelse typisk i forhold til patienter, der er i kemoterapibehandling. Apotekets cannabismedicin er blevet populær. Det seneste år er antallet af patienter, der får udskrevet dråber, piller eller andre former for cannabismedicin, steget fra en lille håndfuld til flere end 200. Det har været fantastisk for patienterne. Lægen her, Tina Horsted, har på sin klinik også udskrevet cannabis fra Glostrup Apotek til kræftpatienter. Det reducerer kvalmen og de gener, der er ved kemoterapien. Det er ikke forbudt for læger at udskrive medicinsk cannabis, men omvendt er medicinen ikke godkendt af Lægemiddelstyrelsen. Jeg mener helt klart, at man bør afvente den her tilstrækkelige dokumentation. Man bør simpelthen afvente godkendelsen af medicinsk cannabis som lægemiddel, inden man introducerer det i sundhedsvæsenet. Over halvdelen af de patienter, jeg behandler, de har gavn af medicinsk cannabis. Og det synes jeg er et godt argument for at fortsætte med at behandle med det. Og på hospitalet er Tanja Overgaard ikke i tvivl. Så jeg kan helt klart kun anbefale folk, altså, som er syge eller har smerter eller et eller andet, at de skal
at de skal prøve det. Det er ikke ret meget, der skal til for at gøre en forskel. Ja, Peter Geising, der er jo altså forskellige holdninger, også blandt lægerne. Nu skal du, hvis du kan, konkludere. Virker det her? Ja, altså man kan sige, at det virker mod den kvalme, som kræftpatienterne for eksempel oplever, hvis de får kemoterapi. Man ved også, at mennesker med dissemineret sklerose kan have en særlig muskelstivhed, hvor man også ser en effekt hos nogle af dem. Men så begynder dokumentationen altså også at blive lidt tynd. Der er lavet en stor dansk undersøgelse, der viser, at det faktisk ikke virker særlig godt mod smerter. Det er jo ellers især der, at danskerne tager det. Til gengæld så viser den samme undersøgelse, at de mennesker, der så har smerter, hvis de får det her medicinske cannabis, så kan de bedre få deres hverdag til at fungere. De lever bedre med det. Og så venter vi på to store amerikanske undersøgelser, der kommer her sidst i november, der viser, at medicinsk cannabis også kan bruges til børn med epilepsi. Men det hjælper altså nogen, hører jeg dig sige. Hvorfor er Lægeforeningen så i den grad betænkelig? Fordi Lægeforeningen har den indgang til tingene, at der skal være videnskabelig dokumentation for, at man indfører ny medicin, både af hensyn til patienter, men også af hensyn til læger. Og det er derfor, Lægeforeningen beder politikerne om at lade være at masse på det her cannabisområde. Vi havde et lignende eksempel for nogle år siden, et stof, der hed glukosamin. Rigtig mange mente, det var godt mod slidgigt. Politikerne indførte tilskud til det, uden at have dokumentationen. Senere kom dokumentationen så, at det ikke virker særlig godt. De må trække det her tilskud tilbage. Det er jo ikke en professionel måde at indføre medicin på i Danmark. Så Lægeforeningens holdning er, at patientsikkerhed er det allervigtigste. På den anden side er der mange, der de seneste dage har sagt til mig, at fint nok med patientsikkerhed, men vi må stadigvæk godt være lidt nysgerrige. Tak skal du have. Sådan er det altså fra Peter Geisling. Der er lige nu masser af diskussion om brugen af medicinsk cannabis. Sammenkædningen med det euforiserende stof hash præger måske manges holdning til stoffet, men lige nu arbejder politikerne på en forsøgsordning, der skal gøre det nemmere at få udskrevet cannabismedicin. Men ikke til børn. Og det er frustrerende og ærger også en del læger, for nogle af dem, der især oplever, at cannabis har en effekt, det er børn med epilepsi. 17-årige Nikolaj Jensen er indlagt igen. Det er ikke sjovt overhovedet. En stribe anfald har ramt ham hårdt, ligesom det jævnligt er sket, siden han som 10-årig fik konstateret svær epilepsi. Selvfølgelig selve anfaldene er jo frygtelige, både hvor han falder og slår sig, og krampeanfald og absencer. Men alt det, der følger med, er negative ting. Han er god. Nikolaj Jensen handler efter sin jævnaldrende i skolen. Han har prøvet flere end 20 forskellige typer medicin uden den store effekt, men han har ikke prøvet cannabis. Jamen det der med, at du aner ikke på det sorte marked, altså hvad du egentlig får fat i. I lande som USA eller her i Israel bliver cannabis ellers brugt mod epilepsi. Professor Uri Kramer har sammen med sin kollegaer udskrevet cannabisolie til mere end 200 patienter. And the numbers are astonishing. Hos hver femte patient har det sænket antallet af anfald med mere end 75%. Det er markant for en sygdom, hvor mange ikke har gavn af den traditionelle medicin. They are more calm. They have better life. Not only the reduction of the number of seizures. Trods gode erfaringer i udlandet må danske patienter se langt efter cannabisdråberne. TV-avisen er i besiddelse af dokumenter, der viser, at epilepsi sandsynligvis ikke bliver omfattet af den kommende forsøgsordning med medicinsk cannabis. Det er over epilepsilæge Kjern Olofsson. Han er ikke overbevist om effekten af cannabis, men mener, det bør prøves. Som børnelæge og epilepsilæge, der mener jeg helt bestemt, at de sygeste epilepsibørn bør være indfattet i en forsøgsordning. Den ventede politiske aftale om medicinsk cannabis bygger på anbefalinger fra Lægemiddelstyrelsen, der fraråder at give medicinsk cannabis til børn og unge. Og det ser ud til, at et flertal vil følge den anbefaling. Venstre vil ikke kommentere sagen. Det vil Socialdemokraterne gerne. Det her det beror på faglige vurderinger, som Lægemiddelstyrelsen har stået for. Og det er naturligvis det, jeg som politiker læner mig opad. På den anden side af forhandlingsbordet havde Alternativet gerne set, at epilepsipatienterne også kom med i forsøgsordningen. Der ville vi gerne have gået lidt videre og have bredt den mere ud. Men vi er jo landet på det, så vi alle sammen kan nikke til. Familien Jensen håber, at Nikolaj en dag får mulighed for at afprøve cannabismedicinen. Måske er det det, der kan gøre en forskel. Det tror jeg måske. Som du sagde til mor den anden dag, blev indlagt på Philadelphia. Og mor, jeg håber snart på et mirakel, ikke? Ja. Ja.
I Sundhedsmagasinet lige her efter TV-visen kan du møde en familie, de har valgt selv at skaffe cannabisolie til deres 7-årige søn.